På Strandboulevarden i København ligger et af de smukkeste eksempler på nyere dansk boligbebyggelse. Det er Charlottehaven, indviet i 2001. Men ikke alene er det arkitektonisk smukt. Her er også det første virkelige banebrydende gårdanlæg i Danmark, udelukkende baseret på græsser. Det er udtænkt af landskabsarkitekterne SLA, og det er Overdam Planteskole, der har leveret de i alt 19.000 græsser, som er fordelt på knap 15 sorter, og som på smukkeste vis både fylder og deler det store gårdanlæg i naturlige zoner. Her er der både plads til leg og afslapning. Og om beboerne er glade for det, jeg må ikke. Da vi filmede, kom et par af dem hen til os, og som de sagde, det er det smukkeste gårdanlæg i Danmark. Og det er fantastisk at følge græssernes forvandling fra den frodige forsommer til efterårets gyldne nuancer og til vinterens betagende syn af de store, flotte aks i mange forskellige farver. Vi bliver aldrig trætte af at nyde den have, sagde de. Og bedre kompliment kan man vel ikke få. Når man skal forbinde to bygninger, der ligger flere hundrede meter fra hinanden, er det enkleste jo at lave en lige sti af asfalt eller beton, og som kan fungere som transportkorridor. Men man kan også gøre en sådan korridor til en oplevelse at færdes på. Og det var præcis, hvad SLA-arkitekterne og landskabsarkitekt Marianne Levinsen gjorde, da de i 2006 fik til opgave at gøre det visuelt attraktivt at færdes mellem hovedbygningen på CBS og den nyopførte Kilen, der blandt andet rummer en lang række auditorier. Løsningen blev en lang række forskudte øer i betonen, beplantet med ca. 3.000 græsser fra Overdam Planteskole, og her flere år senere er græsserne stadig en fornøjelse at se på. For det er nogle gange sådan, at vi mennesker passer på det, vi kan lide, og det er de 18.000 studerende på CBS et godt eksempel på. Er der to ting, der passer rigtig godt sammen, er det de smukke græsser, der duver i vinden, og så vand. Og ingen steder kommer de to ting bedre til sin ret, end i det meget smukke boligbyggeri Havneholmen i Københavns Sydhavn. Et byggeri, der har vundet flere internationale priser. Det er et helt unikt sted, hvor de høje, hvide bygninger spejler sig i vandet. Der er kanalerne imellem bygningerne, og så de intime gårdmiljøer, hvor Schönherr landskabsarkitekter med en række forskellige græsarter har skabt en helt speciel og meget rolig atmosfære. Det er utrolig smukt hele året, men får de chancen for at se det en vinterdag, så tag den. Der er 28.000 græsser at nyde, og Overdam er stolt af at have produceret og leveret dem.